Skal du streame et event, har du brug for en video switch som denne Blackmagic Design ATM Mini. Den giver mulighed for at tilslutte op til fire kameraer eller computer til enheden. Den klassiske opsætning er to kameraer, et totalt og nær, og en computer med powerpoint. Lige denne enhed er super nem at bruge. I med stikkene, forbind alt og du er klar. Enheden skifter mellem indgangene, når du trykker på en af knapperne mixeren ses af streaming softwaren som en webcam, så opsætningen er også nem. Men under overfladen er der massivt avancerede muligheder, som gør, at dine streaminger bliver mere professionelle. Alt i alt en nem enhed til streaming med et godt prispunkt.